Her i studiet har vi fået besøg af dig, Lars Olsen. Ja. Vores kommentatorer sagde, at det var en af de dårligste præstationer, de har set jer levere. Hvad synes du om jeres egen præstation i aften? Jamen, jeg er enig. Det var utrolig ringe, og jeg vil godt sige det, som Matti ikke rigtig vil sige. Vi var utrolig passive fra første fløjt, og jeg er også irriteret og ærgerlig på mig selv, fordi jeg har ikke kunnet forklare spillerne, hvor vigtig den her kamp var for os, og sådan er det. Og så som efterhånden, som kampen skrider frem, så mister vi mere og mere troen på det hele, og kollektivt ofte på nærlige. Jeg vil sige, at Roy Carroll havde en rigtig god dag for os, men en præstation langt under det, vi skal kunne levere. Du sagde inden kampen, at du var lidt spændt på at se, hvordan I havde klaret den her landsholdspause. Hvad var det, du var nervøs for, at der måske kunne ske for dine spillere? Det var ikke noget i den her, altså det er jo lige så, hvad skal man sige, overraskende for mig, at vi ser jo både trætte ud og indimellem idérige ud, flytte os ikke for hinanden og så videre. Okay, Nordsjælland spillede godt udenom os, men der var heller ikke ret meget modstand fra vores side, og det synes jeg, det er det, jeg kigger på, og der kigger jeg indad på mig selv, at det jeg ikke får forklaret dem godt nok, at vi skulle være mere aggressive. Det var ikke godt nok. Lad os lige prøve at høre fra Thomas Helveg, inden vi lige snakker videre med dig, Lars. Altså Helveg fangede vi lige for et kort øjeblik siden. Thomas Helveg, hvorfor er det her det går hen og bliver så svær en kamp for jer? Ja, det er der mange årsager til. Vi skal være ærlige over for os selv, og selvfølgelig over for vores omgivelser. Og, jeg synes ikke, optakten har været, som den skulle være. Vi har trænet dårligt, og det kan vi også se. Vi mangler indstilling fra starten af. Og det skal vi lave om på, hvis vi vil være med helt oppe i toppen. Så der er det med meget, der skal kigges efter i søndag. Men hvad er årsagen til, at I træner så dårligt? Jamen altså, det har jo noget med at gøre, at måske at man føler, at når der er landskabspause, så er det en halv ferie. Jeg ved godt, der har været mange folk væk. Men altså, det er jo ikke en undskyldning for, at man kan arbejde. Og der må vi hanke op i os selv, jo. Det vi præsterer i dag, det er uacceptabelt. Og det hører sig ikke til en klub som OB. Kan du prøve at uddybe, hvad det er, I sådan helt konkret mangler i dag? Jamen, vi mangler noget lyst, vilje, gejst. Vi ligner nogen, der ikke rigtig ved, hvad det handler om, når vi løber rundt ind på banen. Og det vinder man ikke fodboldkamp på. Det her er vel næppe den bedste optakt, de har til jeres kamp mod Retafe på torsdag? Det kunne have været langt bedre, ja. Lars Olsen, han siger, at I har trænet dårligt en halv ferie. Altså hvordan kan sådan noget ske i en topklub som OB? Nej, men altså det som Thomas nok hensyder til, ikke? Altså det er jo selvfølgelig, at vi træner på normal vis, altså med de spillere, der nu er til rådighed, på grund af selvfølgelig landskampen og så videre. Og hvis ikke, hvad skal man sige, koncentrationen og hvad skal man sige, viljen til ligesom at vil forbedre sig ikke er der, altså jamen, så går det hen nogle gange og bliver sådan noget la. Altså jeg vil give Thomas ret i nogle af delene, men generelt altså så bliver der trænet fint, ikke? Men altså det er rigtigt nok, altså en landskampspause er jo en pause, hvor man, hvad skal man sige, hviler krop og hoved, men det skal jo ikke gå hen og blive en ferie. Michael, nu har vi selvfølgelig ikke været til stede i 8 hver dag de sidste 14 dage, men inde på banen i dag, hvad synes du, det var, der manglede for OB, for at de kunne have fået point eller måske en sejr? Ja, men det, der overrasker mig mest, det er nok jeres fysiske tilstand. Altså at det spillemæssigt, det kan alle falde, ikke? Altså alle rammer ikke det spillemæssigt, men det er jo næsten også alle, der ikke rammer det fysiske. Nu så jeg bare lige, at jeg synes jo også sådan en landskampspause, man giver nogle fridage, og så får man noget friske hoveder. Det kan være, at Nordsjælland har gjort det på samme måde, men de virker bare friske og opsatte i dag. Der synes jeg, I virker lidt tilbage lidt fysisk træt, ikke? Jo. Lars, vi har et billede af Traoré i slutningen af kampen, som render rundt, og han har slået ud med armen. Der har ikke nogen at spille til. Måske meget godt billede på, at altså, flyttede sine spillere så ikke rigtig for hinanden, og hvad var det? Jeg synes, det her det er sådan en kvarters tid før afslutningen, at han løber rundt der. Ja, men altså, du har jo set kampen lige så vel som jeg har, og det var faktisk det, jeg var inde på, ikke? Der er ikke nogen bevægelse, altså folk mister lidt troen på, ingen idéer i, hvordan og hvorledes, fordi altså, oplægget til kampen var ikke anderledes end til hver anden kamp, men hvad skal man sige, bevægelsen for boldholderen var der ikke, som den skulle være, og det må jeg tage på min kap, fordi altså, det er ikke normal standard af OB, og Thomas var inde på det, det er uacceptabelt også på vores egen hjemmebane, over for vores fan og også specielt over for os selv. Men umiddelbart er det heller ikke en god udstråling at have, at stå og vise over for alle, der sker ikke noget. Så på en eller anden måde, så mangler der måske sådan en leder ting at sige, men hvad gør vi? Men det, du ved godt, ikke? Altså, når først altså, det kører lidt ud i sandet, ikke? Så lige pludselig så er det hele, der er galt, ikke? Fordi det så man også, som kampen skred frem. Altså, der var egentlig, jeg synes, troen på det i starten af anden halvleg, at folk kom ud med lidt anderledes vilje, tro på, at vi nok skulle vinde den her. Men som kampen skred frem, så lige pludselig begynder afleveringerne ikke at lykkes, så gemmer man sig lidt.
spiller de forkerte, eller tager de forkerte beslutninger, og taber mange let bold. Det må vi jo indrømme, det gjorde vi sådan set også i pasningsspil. Men det sidste kvarter, hvor du så kan bruge Toft til at lægge lange bolde, fordi det andet ikke fungerer, hvorfor vælger du den udskiftning? Fordi han er træt. Fordi han er træt, ja. Simpelthen. Ja. Lars Olsen, vi når ikke mere med dig. I skal heller lykke frem mod torsdagskamp mod Getafe. Jeg håber, I får helt andre takter på om 4-5 dage. Tak skal du have. Vi skal ned til flere reaktioner nede fra sidelinjen sammen med reporter Tina Müller.